skal vi kigge på, hvordan man differentierer i x'te. Og når vi er færdige, skal vi have kage. Kage! Hørte jeg kage? Men først efter vi har lært lidt matematik. At differentiere i x'te er faktisk noget af det allernemmeste. Fordi at når man differentierer det, giver det sig selv ja i x'te. Jeg forstår det ikke. Hvorfor kan det være, at f giver det samme som f med krymmel på? Det giver da ingen mening. Det kan jeg da forklare med et bevis. Okay, hvor starter man? Vi starter med at vise dette. Hvorfor dog det? Det finder vi ud af senere. Ex'te er defineret ved at være den eksponentielle funktion med hældning 1 i 0,1. Så tager vi det generelle formel for differentiering. Derefter indsætter vi 0 i stedet for x og erstatter f-mærke med 1, da vi ved, at hældningen er 1 i 0,1. Første step klaret. Ding ding! Ok, men hvordan skal det hjælpe os? Det kan i sig selv ikke hjælpe os meget, men med lidt reduktion kan det være, at vi kan få til at ligne den sætning, vi skal vise. Først erstatter vi funktionen med vores egen ex'te. Eftersom når noget er i 0 altid giver 1, kommer det til at se sådan ud. Andet step klaret. Ding ding! Ja, men hvad skal vi dog bruge det til? Det forklarer jo på ingen måde, hvorfor f med krymmel er lige ex'te. Snedige tricks skal vi nok kunne ordne det. Vi bruger igen den generelle formel for differentiation. Vi fjerner lige hurtigt det sidste igen. Puff! Og igen erstatter vi funktionen med ex'te. Så leger vi lige lidt med tallene. Tredje step klaret. Dingeling-ding! Okay. Det giver mening, tror jeg. Men det du ganger i x'te med, er det vi udregnede før, ikke? Det betyder, at hvis vi lader h gå imod 0, kommer det til at se sådan ud. Og vi ved også, at det stadig gælder, at når man lader h gå imod 0, vil det tilnærme sig f-mærke af x. Det vil sige, at f-mærke af x er lige ex'te. Og så har vi fået det bevist. Nu tror jeg nok, at vi er parat til at få noget kage. Dingeling-ding-ding! Yay!